Velkommen til det festlige hjørne her i Frederiksberg Lokal TV. Det er nemlig det Bodil, og det er Lars. Mm-hmm. Og hvorfor er de festlige? Ja, det kan man jo bare se. De er jo to festlige mennesker, men det er måske også vores lille udvalg her, der afslører, at vi er over i øl. Og det er ikke ølhunden, der glammer, men det kunne godt være noget af den stil der. Det er danske ølentusiaster, som I er henholdsvis formand og næstformand for. Ja. Og det er både København og Frederiksberg, der er sammen. Ja. Ja. Hvor gammel er danske ølentusiaster egentlig? Den bliver 25 år i år. Okay. Blev dannet i 1998 på det gode udmærkede sted Carlsens Kvarter i Odense, hvor der sætter en lille fin messingplakette over det, den stue, hvor 22 dengang inkarnerede ølelskere samledes og sagde, skal vi ikke lave en forening ud af det her? Og det gjorde de så. Og så fordelte man medlemsnummerne og blandt de 22, og så er det gået støt derudaf. Og i dag er der sådan et sted mellem 8.500 medlemmer på landsplan. Så de der fynboer, de kan finde på hvad som helst? Ja, de kom fra hele landet. Okay. Der var sådan nogle mere eller mindre etablerede ølklubber, blandt andet var IBM. Have en ølklub, og der kom flere af medstifterne af Dansk Ølentusiaster. Det kom for eksempel fra IBM's ølklub. Okay, Så der var sådan nogle små klubber rundt omkring. Det, man så gerne ville have, det var en landsdækkende forening for at fremme kendskabet til det gode. Hænger det lidt sammen med Lars, at der begynder at komme mikrobryggerier, og der i slut 90'erne? Der var ikke, faktisk ikke ret mange dengang, og vi... Men det er også lidt med, at vi har hjulpet med til den udvikling, der siden er sket. Og i dag er der registreret, jeg mener det sidste tal, jeg har set, det er 270 bryggerier i Danmark. Og det er jo lige fra det mindste lille kælderbryggeri med en lille bit brygkæl op til Carlsberg. Ikke? Ja, 200 hvad sagde du? 72 mener jeg, det er det sidste tal, jeg har set. Det er jo vanvittigt. Jeg ved godt, der er nogen, der... Der kommer nogle nye, og der er nogen, der går ned og hjem, fordi det er jo ikke alle, der lige... Må jeg også sige noget? Dertil er der jo så kommet alverdens antal af hjemmebryggere. Okay, ja. Dem er der også mange af. Ja. Dem har jeg ikke talt på, men de har ikke registreret nogen steder, vel? Nej, sikkert ikke. Men der er mange. Der er mange hjemmebryggere, simpelthen. Ja, interessen bliver større og større. Der var engang noget med hjemmebryggere, øl og vin i 70'erne, 80'erne og sådan noget, men det er det på... Altså, hvad vil jeg sige, der er samme type hjemmebrygger stadigvæk, men så er der kommet en ny type til, fordi man har jo til alle tider kunne købe sådan et sæt hos nogle forhandlere og lave øl ud af det, og det har sådan været, på det jævne, lad os bare sige det. Jo. Men nu er folk begyndt at købe de rigtige ingredienser. Ingredienser. Ja. Hvor det ikke er ekstrakt, man brygger af, men rigtig korn, altså rigtig malt, man bruger, det er smart, og rigtig humle, i stedet for, at det er nogle ekstrakter, man bare lige blander sammen, og så lidt tørker til. Så hvad jeg kan sige, det er blevet væsentligt mere avanceret og rigtig, rigtig interessant. Ja. Fordi vi har lige om lidt, har Danske Ølentusiaster deres årlige ølfestival, i Lokomotivværkstedet her den 12. 13. maj. Det er ude i sydvest. Ja. Og der er der altid en stand for håndbryggerne, hvor forskellige håndbryggere kommer og skænker ud af deres frembringelser. For ligesom at vise, hvad kan du lave og selv? Og det er altid meget, meget interessant. Ja. Ikke altid lige velsmagende, men meget, meget interessant. Og jeg har fået noget af det bedste øl, jeg nogensinde har fået. Det har jeg også fået. Over hos håndbryggerne. Og indimellem så rammer det jo lige kapav midt i skiven. Og samme sted, der udleverer de, som jeg husker det, også nogle papirer, hvor man kan tilmelde sig en hjemmebryg. Hjemmebryg er lav af en eller anden. Ja, altså er det ikke rigtigt, eller husker jeg forkert? Og så også eksempler på med ingredienser. Ja, fordi det har jeg haft meget lyst til. Bodil, jeg skal lige høre, altså ølbrygger, entusiaster og smage øl, det lyder altså virkelig som en herreting. Hvordan er du endt i den klub? Jamen, det er jeg ved, at jeg havde sommerhus, dengang jeg var gift, der havde vi et pragtfuldt sommerhus op ved Liseleje.
Og så var der inde i Halsnæs Bryghus i noget sådan ølsdag, lige præcis. Og jeg blev nysgerrig. Jeg har altid godt kunne lide øl, efter jeg var blevet gift, fordi min svigerfar lærte mig at drikke øl. Han arbejdede på Tuborg, og så har det sådan. Ja. Så var vi derinde, og jeg smagte noget fantastisk øl der på Halsnæs Bryghus. Og så var der en, der overtalte mig til at melde mig ind. Altså, så ud, jeg lavede et familie. Arrangement på ja. En eller anden. Ja. Nej, hvad hedder det der? Kontingent, familie... Ja, ja. Nå, medlemskab, ja, ikke? Ja, i forening, ja. Men det gad han jo ikke, eksmanden, vel? Så det blev så mig, der fortsatte med det. Jeg synes, det var spændende. Og det, jeg også godt kunne lide, det var at møde alle de her forskellige mennesker med alt deres kendskab til øl, og jeg begyndte at interessere mig for, hvordan laver man det? Hvilke ingredienser er der i det? Og så havde jeg også, så kunne jeg også godt lide at være frivillig, så jeg stillede op til noget. Det var også en ølsdag, hvor den tidligere formand, Lars Jespersen, var med. Og da jeg havde været inde og hjælpe det, og så skrev han til mig bagefter, om jeg ikke kunne tænke mig at være en del af bestyrelsen, stille op til det, fordi de manglede en kvinde i bestyrelsen. Ja, ja. Og så er det bare kørt videre den vej. Ja. Jeg synes, det er enormt. Ja, for det er vel, altså, det er jo ikke bare at gå og hygge med det smag. De er vel også lidt nørdede af, er I ikke det? Altså, som jeg kan høre, der bliver nørdet. Måske. Til de her sammenkomster. Ja. Nogle mere end andre, ikke? Ja, ja. Men så har jeg også den chance i foreningen her, at jeg laver mad, når vi holder, altså sommetider, til vores medlemsmøder. Ja. Og det er noget, jeg også eller det er jeg rigtig god til, det ved jeg, jeg er. Ja. Så det plejer at være en succes. Super. Så er det hele sådan i en. Hvor mødes I hen her i København på Frederiksberg? Vi har faktisk nu fået et fast mødested, hvor vi har fået husly hos Ældresagen på Frederiksberg. Ah, de er deres afdeling. Det nye. Stormly. Ja. Ja. Ja, for de søgte nemlig foreninger. Undskyld? De søgte foreninger, ved jeg. Ja. Og der har vi fået en rigtig, rigtig god aftale, og det er et rigtig godt sted. Altså, der er godt med plads. Ja. Der er køkkenfaciliteter, jævnfør også det, Bodil sagde med mad. Ja. Mm-hmm. Og det ligger centralt, og så i forhold til offentlige transportmidler, så er det nemt at komme til og fra. Det er et dejligt sted, og vi er rigtig glade for, at vi har fået den aftale med dem, som er rigtig god. Butit. Så mange tak, Henning. Ja, præcis. Ham kender vi, Henning fra Stormly. Ja, han er meget. Det gør jeg også, for jeg er i seniorråd med ham. Jamen, det er du jo, ja. Jamen, det er rigtigt. Det, der er mange hyggelige og ja, det er faktisk entusiastiske mennesker, mm-hmm. også her på Frederiksberg, det må man sige. Så ja. Hvor mange er I her altså, i foreningen, så Frederiksberg og København? Lokalafdelingen er vi, så vidt jeg husker, sådan 570-agtige. Ja, ja. Og nogle er mere aktive end andre, kan man. Ja, det kan vi jo mærke til vores arrangementer. Jeg skal være ærlig at sige, at vi har svært ved at trække folk til vores arrangementer. Okay. Men vores medlemstal også i vores lokalafdeling er let faldende. Ja. Her det sidste stykke er der dog heldigvis kommet lidt nye til. Men vi må konstatere, at folk er medlem for andre årsager. For eksempel vores dejlige medlemsblad her, som kommer 6 gange om året, som omhandler jo i sagens natur alt tænkeligt omkring øl, så og bryggerier og mennesker bag, og historie bag, og øl og mad. Der er gerne nogle opskrifter i. Så det må være derfor, rigtig mange er medlem af Dansk Øl. Det er simpelthen bonus ved at være medlem. Og de opskrifter, det er mad lavet med øl, som man kan drikke øl til. Bag os i her, der er der en fortegnelse over alle lokalafdelingerne og hvilke arrangementer de har. Og der kan man jo melde sig deltage. Ja. At det er virkelig spændende. Og så er det en rigtig, rigtig lækker kvalitet. Ja. Hvad, jeg tror, før vi gik på, snakkede vi lidt om tv-manden. Ja. Der laver ølprogrammer. Ja, Carsten Bertelsen. Det var, at du kendte navnet, jeg kan huske ham og sådan noget. Mm-hmm. At han har været en inspiration, kan man sige. Det har han. Han er vores guru, vores næstår, vores elskede ekspert på området. Ja. Han ved rigtig, rigtig meget om øl, og er en fantastisk god formidler. Ja. Så det er en, vi iværksætter mig som vores, han er også æresmedlem i Danske Ølentusiaster, og han er en skattet person i vores kreds. Tager man også på, det ved jeg, det er han også med, altså det med, at man, altså, vi
ved jo Belgien og Tjekkiet. Ja. Det er ligesom hovedlandet. Det sydlige Tyskland. Altså, og det sydlige Tyskland, ja. Altså hvis man skal opsøge de gamle ølkulturområder, så er det, som du nævner der, Belgien, England også, for den sags skyld. Ja. Det sydlige Tyskland og Tjekkiet. Det er ligesom det bælte henover der. Og grunden til, at det er gamle ølkulturlande, det var fordi, at der var klimaet sådan, at man kunne dyrke kunne og kan dyrke humle, ja, som jo er en væsentlig ingrediens i rigtig mange øl stadigvæk. Ja. Andre steder forsøger man sig med andre krydderier, for eksempel i Danmark forsøger man sig lidt med noget nordisk præg. Det har Thisted Bryghus blandt andet gjort et arbejde med, hvor de har været ude og samle krydderurter ude i Nationalpark Thy, som de kom i deres øl i stedet for, eller sammen med humle. Meget, meget spændende. Så det er jo, har du også været i udlandet, Bodil? Eller? Jeg har været i Prag, men det har ikke været med foreningen, men der fik vi altså også fantastisk øl. Ja, jeg ved, at og det mørke øl, det holder Prag, jeg utrolig meget af. Om Prag, så skal man altid tale om øl også. På en ja, jamen det er rigtigt. Ja. Jeg har ikke været der, men det må jeg jo se at få gjort noget med. Så. Men det, du har taget noget øl med? Ja, men vi kunne da prøve at kigge lidt på det. For erfaring inden for vores kreds, det er, at man kan ikke kun tale om øl, man skal også helst smage lidt til. Og jeg har taget sådan lidt eksempler på, hvad man, jeg var nede i et velassorteret supermarked. Det er jo heldigvis sådan nu om dage, at rigtig mange supermarkeder, har du et rigtig godt udvalg af øl. Langt de fleste selv ydmyge discount supermarkeder. Det er faktisk rigtigt, ja. Kan man godt få et pænt udvalg af øl. Og så har jeg så været inde i et udvalgt supermarked her og fundet de her fire eksempler frem på hvad kan jeg sige, tankevækkende skråstreg interessant øl. Den første, vi kan kigge på her, det er en alkoholfri øl. Ikke. No, okay. Det er et dansk firma, der har været meget tidlig ude med alkoholfri øl. Og det er, i starten var det jo sådan lidt, man vil jo helst have sådan en rigtig bajer. Ja. Men det er inden for det, man inden for marketingsprog kalder det hurtigst voksende segment inden for øl. Det er alkoholfrit. Ja. Meget populært. Ja. Og det har jo mange gode egenskaber for folk, som gerne vil nyde smagen øl, men som ikke vil have virkningen, hvis man enten skal føre bil eller noget med børn, eller man skal betjene et eller andet apparatur sikkerhedsmæssigt korrekt, jamen så er en alkoholfri øl jo lige sagen. Det er grebet om sig, ja. Det er i den grad. I starten var det mest udenlandske øl, fordi for eksempel Tyskland, der har alkoholfri øl været fremme i mange, mange år, længere end i Danmark. Men nu er Danmark virkelig kommet med, og danske bryggerier, selv mindre danske bryggerier, gør sig i alkoholfri øl. Og der skal lige bemærkes her, at alkoholfri øl i Danmark, det er jo op til 0,5% alkohol. Okay. Altså det er jo ikke noget, man kan mærke eller noget, der gør noget, men det er sådan den tolerance, man har givet for at og dem, som ikke lige teknisk kan lave en 0% øl, de også kan være med på det marked her. En vigtig ting med alkohol, har jeg lagt mærke til de senere år, det er, at når man så kommer ud, at så er der nogen, der beder om, og der kommer ingen bemærkninger. Mm. Det kan der ske stadigvæk. Men heldigvis. Men at, fordi for 20 år siden, der var det jo næsten pinligt, hvis der var nogen, der bad om sådan noget. Det er fuldstændig rigtigt. Der er også sket en kulturændring. Ja, det og det er jo så vores dejlige smageglas. Det er en lidt ældre model. De er lidt større end dem, vi har i dag. Men vi har beholdt dem her i lokalafdelingen, fordi vi synes, de har en dejlig størrelse. Og når vi smager, så er det jo ikke mere end 10. Nej, så er det der er simpelthen en streg her. Ja, det er der både til 5 og til 10 centiliter. Ja. Selvfølgelig kan man godt overskænke en lille smule. Det er der nogen, der gør. Håber på, at man ikke ser men det. Men altså, det er, når vi mødes til vores arrangementer, så er det smageglas, og det er smagsprøve, vi drikker. Så er der ikke nogen med sådan at nej, vi går ikke fuld. Egentlig drikker vi ikke. Nej. Vi sidder ikke kun og drikker, der er altid et eller andet, der putter i munden til. Ja. Og der er også vand. Så man lige kan skylle efter også, for præcis, det er jo også godt for smagen. Kunne jeg det er jo absolut. Jeg siger i danske lungtusiaster. Ja. Du
Det smager faktisk udmærket. Ja, det gør det. Det smager øl, og det skal ja. Der er ikke... Altså, hvis jeg fik serveret den her uden at vide det, så vi er ikke umiddelbart skyde på, den var alkoholfri. Det tror jeg heller ikke. En varm sommerdag, kold på en terrasse. Ja. Der vil være frisk og dejlig. Ja. Helt sikkert. Så kan vi jo selvfølgelig gå tilbage til flytter man Olsen på i hus på Christianshavn. Jo. Drikker øl for at blive fulde. Ja. Men det er rigtigt, og det er jo dejligt, at der er kommet en, at tingene flytter sig lidt. Ikke? Og jeg læste i går, at selv Tuborg Classic er nu kommet i en alkoholfri udgave. Jeg ved, at den Nordic, de har lavet, er blevet rimelig populær. Jeg kan godt lide den, det må jeg indrømme. Men jeg har set nogle drikke. Ja, jamen, jeg har også fået det. Jamen, det er rigtigt. Det er selvfølgelig svært at lave en rigtig fyldig øl, når den er alkoholfri, for det, der giver øl fylde, det er jo også det, der giver alkohol. Men der kan sagtens være god smag i, som i den her, det her eksempel. Jeg lagde mærke til, i midten af 90'erne, de der amerikanere kan man jo ikke helt stole på, men at de var vilde med sådan noget Miller Lite. Ja. Det har så også lige været noget ballade omkring Bud Light. Ja. De der lette øl, ja. At de er meget populært åbenbart. Altså det er derovre i staterne. Ja, i staterne. Herhjemme har jeg ikke altså, bemærket. Altså der er mange inden for danske ølentusiaster, der undrer sig over, at man har Budweiser, som alle betragter som en fuldstændig kønsløs, smagsløs ting, som ingen ordentlig ølentusiast vil tage i deres mund. Og så man ordentligt kunne lave en light. En light version, Det er der ingen, der forstår. Nej. Og det må være noget amerikansk. Jeg kan huske, i 80'erne, der forsøgte man, det var lidt smart at være amerikaniseret, og på den lokale værtshus ude på Amager, der skulle man jo have Budweiser. Og det blev jo ikke til en skid. Efter en 3-4 år, så tror jeg, de droppede det helt. Ja, det var Faxe, der lancerede Budweiser i Danmark, og de lancerede det med brask og bram og kæmpe reklamekampagne slå, og det faldt fuldstændig til jorden. De vil jo gerne have pigerne til at drikke øl. Ja. Og den er netop, og den er meget mild, kan man kalde. Er det ikke et altså, pænt udtryk? Det er jo ikke en dårlig øl. Nej. Det er jo ikke sådan en med dårlig smag eller dårlig mundfornemmelse. Nej. Den er bare tynd og indetigende, altså det bliver jeg nødt til at sige. Men en kold Budweiser på en varm dag, det kan godt være. Altså, og nu er det jo så lusket, så nu er jeg jo nødt til at drikke ud hver gang. Åh nej. Fordi der kommer noget mere, ikke? Ja, men det kunne vi jo godt. Altså. Men det er de faktisk udmærket. Men nu den på Bodil og dig nævner det der med temperaturen. Det er jo sådan også forskelligt, hvad folk vil have. Ja. Nogle vil gerne have dem fra køleskabet, og nogle vil gerne have dem fra stuetemperaturen. Ja. Og det er jo sådan, hvad folk er til. Man kan sige, det med temperaturen har betydning for, hvor meget smag man har i øllen. Det er lidt eller snaps. Du får mere smag. Ja. Ja. Så hvis man vil smage, så er stuetemperatur, altså smag i øllet, så er stuetemperatur det bedste. Man skal ikke have varmt øl. Nej. Er det noget med briterne, er det ikke det? Varm øl, de har et eller andet. Ja, altså tempereret i hvert fald. Jamen, varm øl har vi da drukket ude på ølfestivalen med flødeskum i. Okay, ja. Det var da fantastisk og spændende. Det er snyd, for det er i virkeligheden en øllikør. Nå, okay. Man sælger et belgisk. Jeg kan ikke faktisk ikke det, om det er belgisk eller fransk, men lad os bare for argumentationen skulle sige et belgisk firma, Ultrapress. De laver en øllikør, og den lancerer de på ølfestivalen som varmt øl med flødeskum. Men det er ikke øl, det er en øllikør, og den er lunet, og så kommer der en lille top flødeskum på, så får man sådan en lille godt. Shot der, men det smager fantastisk godt, men det er ikke øl. Og så skal vi jo tænke på, hvis vi går tilbage til middelalderen, vi skal bare... Er det 1700-tallet derfor? Der fik jo altså varm øl til morgenmad. Ja, altså, der var øl et grundnæringsstof. Fordi vandet var simpelthen forfærdeligt. Ja, vandet var ikke til at drikke fuldstændig rigtigt. Så man drak hvidt øl. Og det var det, madmor på gårdene. Det var det, der afgjorde, at man fik de gode kale og de gode piger. Det var madmor, hun kunne lave noget ordentligt øl. Ja. Men vi kunne da lige kigge på en. Jamen, det må vi heller jo. Der skal ikke noget ved at kigge på den jo. Nej, det er jo det. Det er sådan en. Den har jeg set før. Det. Ja, den er ret udbredt. Det er el nummer 16 fra det gode bryggeri, familiebryggeri, Svendinge, som ligger på Fyn. På Fyn, ja.
Og den er opstået ved, at en dansk brygger i England, Stig Anker Andersen, han tog nu ælgær med til Danmark og besøgte salig John Rasmussen på Refsvindinge og sagde, her er din fremtid, hvis du vil have det. Og så prøvede jeg at lave den her el nummer 16, og den bragede igennem. Hvad står der? Oh, okay, det er, det er bryggeriet der fra 1880'erne. Ja. Ikke... Og det er sådan et, det er femte, hvis hun vil, så er det femte generation, der sætter på bryggeriet nu. Det er sådan, at brygger John Rasmussen desværre afgik ved døden for et par år siden. Et dejligt, elskeligt menneske, som laver rigtig godt øl. Og hans kone fortsætter bryggeriet sammen med gode medarbejdere. Og så har de en datter, og, som også kan lave øl, men spørgsmålet om, hun vil køre det videre. Så krydser man fingre for. Ja. Men det er jo lidt sjovt. Det er i hvert fald fire generationer. Det er gammel hvidølsbryggeri. Men som så i 80'erne og 90'erne begynder at lave rigtig øl. Blandt andet den her meget ubredte ale nummer 16. Ja. Fås på mange caféer. Dejlig, let, drikkelig ale. Nu skal vi ikke blive for tekniske, men der er grundlæggende tre typer af øl, altså, og det er, hvordan man brygger dem. Der er overgæret øl, der er undergæret øl, og der er vildgæret øl. Og de to hovedtyper, det er overgæret og undergæret. Undergæret, det er det, man også kan kalde pilsnøl, og overgæret øl, det er også det, man rubricerer som ale, og alle mulige varianter af det. Og det her, det er så en, sjovt nok, en ale. En ale, ja. Det er noget, det er det mørke. Ja, det behøves det ikke være, men det er typisk lidt mørkere, som du også vil kunne se her lige om lidt. Ja, det er en flot farve. Og det stærkere øl vel også, ikke? Behøves det bestemt ikke være. Der er jo en øltype, som er meget, meget udbredt, fordi den har en øltype med meget smag i, det er Indian Pale Ale, IPA. Ja. Og de er typisk alkoholmæssigt op på en 6-7%. Ja. Det er det, vi kalder sure. Den her, den er... Jeg kan huske. Så er der 5,1 eller andet. Ja. Du skal lige have de skarpe briller på. Ja, men det er godt. Står du, hvad er det? Jeg står der foran. Nå. Det står her. 5,7%. Ja. Godt. Det er jo mit skarpe blik. Ja, men journalistens skarpe blik. Ja. Jamen, skål som er det. Lidt over pilserstyrke. Ja, det må man sige. Men sådan en rigtig god... drikkeøl, som jeg personligt altid vender tilbage til. Ja. Ja, den smager dejligt. Ja. Og den er også... lidt mere. Den er nem at gå til, ikke? Meget. Ja. Og den er ikke så... ølskrydderi er jo typisk humle. Og humle giver gerne bitterhed. Afhængig af, hvilken humle man kommer i, hvornår man kommer det i, og hvad slags humle man kommer i. Ja. Men det giver typisk bitterhed. Og det, når mennesker siger, at jeg er ikke så vild med øl, så er det, de mener, det er den bitterhed, der kommer fra humlen, man typisk taler om. Ja. I gamle dage sagde man det gerne om kvinder, men altså, det passer jo uanset hvad. Ja. Og det er derfor, da man i sin tid fik hvedeøl til Danmark, tysk hvedeøl til Danmark, så var det jo ment som en dameøl, fordi der var ikke så meget humle i. Men de kvinder, jeg kender i Danske Udlandsentusiaster, altså de starter jo med at elske humle, hvor jeg stopper. Altså, okay, Så det er meget forskelligt. Hvad er det, en knap 25 år siden, det der hvide øl dukkede op? Ja. Så vidt jeg husker. Ja, det jeg havde sådan godt. En café på Vesterbro, og så kom, du skal prøve den her. Ja. Og det er også lidt stærkere, sådan med smagsudmærket. Ja. Og er blevet hængende. Ja, altså det er sådan en øltype, jeg personligt ikke er så vild med. Nej, det er sådan en tysk hvedeøl. De har en meget karakteristisk smag fra hveden der. Meget anderledes end det her. Meget, ja. Ja. Men heldigvis er der jo så meget andet godt. Jamen, skal vi lige skåle på den fynske? Meget gerne. Det var halvvejen igennem, ja. Hvor skal det overhovedet over, så eller hvad? Nej. Jeg er ikke helt vant til det, jo. Men så er det også malten eller gæren. Der er mange typer gær, ikke? Jo. Amerikansk gær. Alle ingredienser, godt du nævner det, alle ingredienser har betydning i øl. Ja. Selv vandet.
Altså i vand, der kan der jo være forskellige mineraler, forskellige salte. I København har man jo meget hårdt vand, hvor der er meget kalk i. Og det har jo også, altså alle ting, øl er jo nævner ting, ja. Og alt det, hvad du bruger til at lave øl, kommer i spil. Ja. Og der er for eksempel har sådan et bryggeri, værtshusbryggeri, som ligger inde i den gamle kødby, Warpix. Ja. De har valgt at bruge denatureret vand. Altså fuldstændig renset for alting. Nå, ja. Så de ved, så er der ikke noget, der spiller ind der. Nej. Så kan de styre det med gæren og med humlen og med malten. Er der noget med også, jeg kom lige i tanke om, er det ikke en lille bryggeri på Amager? Amager Bryghus. Som bliver verdensmester flere gange, eller har blevet det? Ah, de er meget berømt, og det, helt ja. Lille er de faktisk ikke mere. Ikke mere? Det var sådan, at lokalafdelingen Amager er danske ølentusiaster, 20 års fødselsdag, eller de fejrer det i hvert fald i lørdags. Og det gjorde de på på Amager Bryghus. Så der var vi ude til sådan en lille fejring af lokalafdelingen Amager på Amager Bryghus, hvor man kunne kigge ned på bryggeriet. Det er en pæn stor kapacitet. De er rigtig dygtige. Nu kalder vi drengene Amager-drengene, det der. Dem, der står bag Amager Bryghus. Det er de har vundet flere priser og sådan noget. Ja, og laver... Sender det til Langbord i stedet. Ja, og gør meget ud af deres... det er sådan en lille sige-ting, men det er de også kendt for, gør meget ud af deres etiketter. Og så på bagetiketterne, altså dem, og her, hvor der typisk står nogle informationer, der har de så en person på bryggeriet, som skriver en lille historie, okay. Som er fup og fiduser. Altså, der er intet sandbord i det, men han stiller det op, som om det er en virkelig handling med en anden, og nogle personer, han har opfundet. Og det skaber lidt interesse. Jamen, det er meget, det er sådan en lille gimmick, de har. Ja. Men de laver forskellige og forskellige typer øl, er rigtig dygtige. Jamen, det har jeg læst, fordi jeg har faktisk aldrig smagt noget af deres øl, men det er faktisk svært at få fat på nogle steder. Ikke længere, fordi nu har de er udvidet lidt. Ja. Ja, altså dels er de kommet ud i butikkerne jo i større grad end før, og dels har de to udskænkningssteder her i København. Et lige ved Nørreport station, okay, ja. Amager Tap Room, okay. Nørreport, ja. Sjovt nok. Og så har de et over på Islands Brygge, Amager Tap Room, Islands, eller på bryggen. Ja. Og der kan du få deres øl og andre, fordi det er jo sådan med mange af de der bryggerier, at de arbejder sammen indbyrdes her i Danmark og med udenlandske, forskellige lignende udenlandske bryggerier. Så man kan typisk, i hvert fald på de to Amager Bryghus Taprooms, kan du også få øl fra andre bryggerier, deres samarbejdspartnere. De er sådan lidt, de der nye bryggere, kan man sige, de er sådan lidt nørdede igen. Ja. Hvor at de egentlig, altså, deres bedste venner er i virkeligheden andre bryggere. Ja, ja. Jamen, altså, de er så meget til fælles. Man taler om i hvert fald rigtig mange af de danske mindre bryggerier, så er de jo kolleger, end de er mere end de er konkurrenter. Altså, fordi de ved godt, de slår sig om lidt de samme kunder, men de ved også godt, at kan de samarbejde omkring brygningsmetoder og andet, jamen, så vinder alle ved det, ikke mindst forbrugerne. Og jeg ved, der er et intensivt samarbejde omkring hygiejne. Det med at brygge øl, der gør du rent, så brygger du lidt øl, og så gør du rent, og gør rent, og gør rent, og gør rent, og gør rent. Ja. Man skal være hysterisk med hygiejne, ja. For det kommer der den mindste urenhed ind i brygprocessen, så er øllet og kommer der uren herinde, de forkerte steder i brygganlægget, det kan være stort set det lille udbud igen. Så, det er der nogle bryggerier, der har kæmpet meget med. Og der træder alle op og siger, nu er vi sammen om det her, det her skal vi gøre noget ved i fællesskab. Det der, For det er en fælles udfordring, en fælles problem, og det skal vi løse i fællesskab. Og jeg kunne forestille mig, at deres store konkurrent har jeg også læst mig lidt til, og jeg kan også se det er jo, at Carlsberg går ind
og rydder restauranterne. Ja. Eller caféerne. Ja. Og så det er jo en og det er jo virkelig. Ja, det er jo der var flere nuancer på det. Altså det er jo sådan at de betaler jo markedsføringstilskud for at være inde på restauranter. Det er ikke noget de vil vedgå sig, men det gør de, og det ved vi, de gør. Det gør de. Og så er der det at Carlsberg er jo selvom de laver deres store mærker er jo et industriprodukt. Som ikke er sådan specielt interessant, men det er dog øl. Men de har også opdaget, at der er en interesse for de der nicheproduktioner. Så de opkøber jo små bryggerier, og de har også Carlsberg har lavet Jacobsen, som jo ikke er specielt lille mere. Nej, det kan man ikke forstå. Og belgisk øl sælger de i stor stil. Ja. Så de går også ind på det marked der, fordi de jo opdager, det er der også penge. De er ikke tabt bag en vogn, det må man sige. Nej, altså trods alt. Nej, men det er jo selvfølgelig en stor konkurrent for... Ja, det jeg fandt ud af for mange år siden, det var, at jeg fik en nabo her på Frederiksberg, nyuddannet farmaceut. Og hvad gør man? Hvad kan man blive som nyuddannet farmaceut? Man kan arbejde på et apotek. Ja. Mm-hmm. Og man kan også blive sælger af medicin. Eller man kan blive brygmester på Carlsberg. Og det blev han så. Okay. Og det var sådan, okay. Nå, det lyder måske meget fornuftigt, eller hvad? Danske ølentusiaster gør jo også en anden indsats. Vi går rundt og tjekker nogle gode drikkespisesteder ud. Okay, og så får de, der er værdige til det, de får dansk ølmærke. Okay, som de har stående i deres bar, café, restaurant. Ja. Whatever, men det handler jo om øl, ikke? Ja. Så vi har nogle forskellige kriterier, nogle bestemte kriterier for, hvem kan få det der ølmærke. Ja. Og det er altså en god reklame for det enkelte sted. Hvad er kriteriet så? Jamen, det kan være et bredt udvalg af øl på hane, og et godt udvalg af flaskeøl. En rigtig god ting, det er, at man har glas, der matcher den øl, man beder om. Okay. Og så er der jo mange ting mere, Lars, må du lige tage over. Ja, men jeg vil ikke sige, at der er mange ting flere, men du nævner i hvert fald de væsentligste ting. Ja. Og de ølsteder, vi taler om her, dem har vi jo været så venlige at lagt ud i det, man kalder en webapp, som hedder gode ølsteder. Ja. Simpelthen godeølsteder.dk. Går man ind på den, så kommer man ind til et interaktivt kort, og så kan man sige ja til, at man får vist, hvor du er nu. Så lige pludselig kommer der kortet op. Og så kan du se de ølsteder, som vi mener giver, og det vi sådan bredt siger, giver en særlig øloplevelse. Og der er mange. Ja, vi har sådan brutto har vi cirka 100 her i vores lille pastorat steder. Vi på en eller anden måde har, vi skældner ligesom med dem, som Bodil jo ganske rigtigt siger, har fået prædikatet dansk ølmærke. Men derudover så har vi en anden udmærkelse, det her lokalafdeling anbefaler sådan lidt lavere niveau, men stadigvæk med en god øloplevelse. Og vi har cirka 50 med dansk ølmærke, og cirka 50 af lokalafdelingen anbefaler i vores område, og dem kan man finde inde på gode ølsteder. Og generelt er det vel steder, der har et pænt udvalg? Det er det. Ja. Absolut. Ud fra blandt andet, eller mest i de kriterier, som Bodil ramser op. Og så har vi også en anden i vores blad side, der hedder rabatsteder. Okay. Der er jo nogle steder, man som vi som medlem af Dansk Ølentusiaster får rabat, når vi køber en øl. Ikke? Det er, jeg ved ikke, hvor meget det betyder, men det er også en fordel ved at være i. Og så er det der kendskab, man får til. Tiden løber jo. Ja. Skulle vi lige foreslå, at vi lige springer den her over, ikke? Fordi den lige for at nævne det, Limfjordsporteren, det er nu du nævnte en farmaceut. Ja. Salig brygmester og direktør på Thisted Bryghus, Peter Klemmensen, blandt venner kaldt Klemme. Han er jo oprindeligt uddannet farmaceut. Ja. Og han har 120%, eller havde 120% styr på alle ting i brygningsprocessen. Alle ting. Ja. Han var sådan en lille tæt mand, sådan lidt introvert, sådan, det gik sådan lidt. Men, og så tænkte jeg, at han går sådan og hælder lidt, og dit og lidt, og dat i øl, og så bliver det nok godt. Nej. Han havde virkelig styr på det hele. Meget imponerende. Han er desværre ikke til mere. Men det er hans barn. Og det er sådan en god, ret tung
Ægte dansk porter. Ja, kan man godt sige. Altså, de kalder den selv Double Brown Stout. Ja. Og det, jeg tror, den går under... den er rigtig smagfuld. Det er sådan en tungtag med lidt... Lidt tjære og lidt tårværk. Og 7,9%. Ja. Men det fortæller en masse om smagen. Som en lille udgangsreplik. Den har der en lang øl, historie. Trappist Rochefort. Ja, så er vi... Det er simpelthen ølenes Formel 1, vi har her. Ja. Det er belgiske klosterøl, er i en klasse for sig. Ja, det... Og så er der dem, der bliver brygget på trappistklosterne, eller under direkte overvågning af munkene. Ja. De får det prædikat, som man kan sige hernede. Trappist. Og det må man kun få, hvis det er de der kriterier, der er opfyldt. Okay. Og det er klasseøl, altså, for det, der har man virkelig i århundreder kælet for det, og, og nå frem til nogle superøl. Så det her, det er ølenes Formel 1, det er, vi taler om her. Og der er en helt speciel en, som er, den har en etiket på, den er helt sort. Nu er jeg også formand for en politisk lokalafdeling her, og en af mine bestyrelsesmedlemmer, han fortalte, at for nogle år siden havde han været dernede på kloster og købt en øl, som man kun kunne få der dengang. Den kostede 110 kroner. Okay. Men nu har jeg fundet den på nettet, tak, og den er meget dyr, men man kan godt få den nu, specielle steder. Kender, den må du kende, Lars. Ja, det vil jeg. Jeg hører jo lidt også fra, ikke så meget fra mig længere, men fra yngre mennesker, der går i byen. Ja, At det er blevet lidt, det er godt billigt peber at gå ud og købe øl. Det er rigtigt. Steder, ikke? De giver den lidt skrue, ikke? Ja. Jo. Meget. Altså, de gode ølsteder, hvor vi erkender, de ved godt, hvad de skal tage for ølet. Kvaliteten følger så også med. Håber vi. Altså, det gør den. Det vil jeg godt bevidne. Ja. Der er så nogen, der giver den lille ekstra skrue, ikke? Men det, så må man jo, hvis man synes, det er for mig, må man jo gå de steder. Men der er to ting i det. Et, selve øllet, altså at man får nogle spændende, interessante, rigtig gode øl, og de mennesker, der står bag baren, kan rådgive omkring, hvis man er i tvivl, og sige, hvad kunne du tænke dig? Altså man, i de rigtig gode ølsteder, så stiller du dig op og ser tvivlende ude i baren, og så kommer tenderen hen og begynder at stille spørgsmål, og så finder man den øl, som du godt kunne tænke dig. Og de steder, hvor man har fadøl, der er det gerne villige til også at give dig en lille smagsprøve. Ja. Var det noget i den her retning, du kunne tænke dig, ikke? Jamen, Trappist Rochefort fra Belgien. Det skåler vi på. Ja, det gør vi. Den er meget anderledes. Ja, men den er... Hold da op. Fantastisk. Og duften også. Ja. Her er det gæren, der ligesom er hovedet. Aktøren. Altså, forskellige øl kan jo være præget af de forskellige ingredienser. Det kan være meget humleøl i IPA'erne. Der er det humlen, der taler. Så er der det mere malteøl. Der er for eksempel en nummer 16 også et eksempel på det. Ja. Og så er der, hvor gæren taler, det er typisk de belgiske øl, hvor man anvender en kraftig, meget karakteristisk gær, hvor det er den, der skinner igennem. Ja. Du kan også mærke, at der er også en god maltbund i. Den der lidt og sødme, det er malten. Det er malten, der gør det, ja. Men hovedsageligt i det belgiske klosterøl, der er det gæren, der taler. Fantastisk. Jeg kan huske en gang i 90'erne også, der kunne man købe en øl på 12%. Ja. Og så finder man ud af, at det nærmest er... Det er jo lige før, det er værmus. Ja. Det er bare lige forkert sagt, men det er noget med det, sødmen stiger. Ja. Skal du have det stærkt, så bliver det sødt. Ja, og så alkoholen giver også sødme. Ja. Afhængig af, hvordan du brygger øl, men de der alkoholstærke øl, og hvis man ikke har gjort noget i forhold til de andre ingredienser, så er det alkoholen, der taler og begynder at trænge igennem. Og den giver også lidt sødme. Ja, ja. Og de der 12%, det er sådan cirka grænsen for, hvad du kan brygge øl naturligt. Så kan man gøre nogle ting og sager med enzymer og sådan noget. Det er sådan noget, som Mikkel
gøre mig i, okay. Hvor man så kan få det op. Og så eller andre ting, noget der her fryse destillering. Men så synes jeg, så taler man ikke længere om øl, så taler man om noget andet. Ja. Men hvad kan sige, grundproduktet er øl, og så kan man gøre nogle ting med det. Ja. Men enzymer kan man komme op til vel en små 20, et par 20% med en naturlig brygning. Ja. Men sådan, hvis du ikke laver cirkusnummer, så 12, max 14%, så er vi der. Så er vi der, ja. Det er også rigeligt. Jo, ja, det bedre. Synes jeg også. Og det er den her også, som er på 7,9, var det ikke sådan? Jo, nej. Ja, den er mere, ikke? Den er faktisk på 11,3. Ja. Jamen, skål på det, og tak fordi vi kom. Og så må jeg se, om jeg kan trille mig selv ud herfra. Ja, tak fordi vi måtte. Det smager faktisk dejligt. Jeg tror, man skal vende sig. Den er anderledes end de andre, end danske øl. Ja, ikke? Mm. Nå, men bestemt. Ja. Altså, det er jo en helt anden type. Helt anden type, ja. Men tak fordi vi måtte komme og fortælle om. Ja, bestemt. Jamen, Bodil og Lars, tusind tak fordi I kom. Og tak for de dejlige øl. Velkommen. Og I kan jo melde jer ind, så er der blade og masser af information til jer, der godt kan lide godt øl.